det er rengøringsekspert Louise Grønhøj. Jeg sidder her med en nyhed, som jeg gerne vil vise dig. Det er en skrubbeklud. På den ene side, der er det en ganske almindelig mikrofiberklud, men på den anden side, der er det en mikrofiberklud med baner af blød plastik. Og det her bløde plastik, det gør altså, at den får lidt skrubbeeffekt. Kluden, den er super, super effektiv til rengøring på steder, der kræver lidt mere. Det kan fx være på badeværelse, det kan være på armatur, det kan være på klinker, det kan være køkkenvask. Alle mulige steder, hvor der skal kræves lidt mere. Den ridser ikke, den er ekstremt effektiv, det er en nyhed, jeg elsker den.